Det findes en sætning, ingen vil sige højt i Washington. Ikke i Pentagons korridorer, ikke i de dæmpede kontorerne i Utenrigsdepartementet, ikke i tv-programmene, der eksperterne afløser hver andre med smil om munden. Sætningen lyder enkelt. Washington er i færd med at miste Midtøsten. Ikke i et spektakulært slag, ikke i et nederlag kameraerne kunne fange, men på den værst tænkelige måde for et imperium. Abonner på kanalen, hvorfor å holde dig opdateret på alle vigtige nyheder fra verden. Og vi fortsætter. Sakte i stillhet genom en gradvis uthuling av allt som gjorde Amerika till en uundvärlig makt i regionen, mister USA fotfästet. De er i dag mere synligt engageret i Midtøsten, end deres egen retorik skulle tilsige, og alligevel svækkes deres reelle indflydelse over den regionale udvikling uafbrudt. Dette er et paradoks, ingen vil se i øjnene. Jo mere Washington kaster sig rundt, desto mindre kontrollerer de. Jo flere fly som letter, jo flere raketter som træffer, jo flere aftaler som underskrives, desto mindre lytter regionens hovedsteder faktisk. Administrationen prioriterer det at kongøre tiltag frem for at bygge varige institutionelle strukturer. Det er som at male facaden på et hus med råtne grundmurer. På afstand ser alt friskt ud. På nært hold sprækker væggene allerede. Ta krigen mot Iran. Den 28. februar 2026 indledte USA og Israel koordinerede luftangreb mod Iran inden for rammen af Operation Epic Fury. Målet var militær anlag, atomanlag og det iranske lederskabet. Ali Khamenei, den øverste lederen, blev dræbt. På papiret så det ud som en kirurgisk sejr, en præcis halshugning af systemet. Nøjagtigt den typen scenario strateger tegner op på tavlen med tydelig tilfredshed. Men virkeligheden svarede på en måde, ingen havde taget med i sine modeller. Som gengældelse gennemførte Iran massive raket- og droneangreb mod Israel, amerikanske militærbaser og allierede stater i Persia-bugta. Revolutionsgarden stængte Hormuzstrædet. De kapret og angreb handelsskib. Deler ud søminer. Goldman Sachs anslog, at stængningen af Hormuzstrædet reducerede den globale daglige olieproduktionen med 14,5 millioner fat. 14,5 millioner fat hver eneste dag. Dette er ikke et tal, det er et globalt jordskælv. Det internationale energibyrået karakteriserede situationen som den største forsyningsforstyrrelserne i hele verdensmarkedets oliehistorie. Se for dig kriserummet i Riyadh. Dæmpet belysning. Skærmer i sandtid viser trajektorierne til raketter, som krydser saudiarabisk territorium. Men dette er ikke iranske raketter rettet mod selve kongeriget. Det er iranske raketter, som træffer amerikanske baser udpladseret på saudisk jord. Angrebet på Prince Sultan Luftbase dræbte en 26-årig soldat fra Kentucky. Stilheten i dette rummet var ikke en stilhed av overraskelse. Det var en stilhed af bekræftelse. Saudiske tjenestemænd vidste, allerede i januar havde golfstaterne forsøgt at nægte USA tilgang til militærbaser og luftrum af frygt for iranske repressalier. De forudså, at den amerikanske tilstedeværelsen, som skulle beskytte dem, ville gøre dem til et mål. Og det var nøjagtigt det, som skete. Det er vigtigt at forstå. Denne krigen udløste ikke bare en energikrise. Den forårsakede noget langt dybere. Den knuste en vished. Før angrebene var den dominerende antagelsen hos golfstaternes ledere en enkelt tanke. Amerikanerne er her, derfor er vi trygge. Denne antagelsen kan ikke længere holdes i hævd. I 40 år fungerede USA's militære tilstedeværelse i Gulfen som en uformel pagt. Der tager imod os, vi beskytter der. Denne pagten blev ikke formelt sagt op. Den blev ret og slet tømt for indhold for øjnene på alle. Vali Nasr, rådgiver ved Center for Strategic and International Studies, opsummerede situationen uden omsvøb. USA viste sig ikke bare ude af stand til at forsvare golfstaterne. De var i praksis ude af stand til at forsvare sig selv. Mindst 16 amerikanske militærinstallationer i Midtøsten blev alvorligt skadet som følge af Irans koordinerede raket- og droneangreb tidligt i 2026. 16 baser, ikke symbolske brohoveder, men reelle magtcentre, ødelagte radarsystemer for missilforsvar, knuste kommandocentre, soldater spredt ud på hoteller og provisoriske kontorer. Tusindvis af droner og raketter traf amerikanske baser og allierede land i regionen. Radarer, hangarer, lagre og kommandocentre blev beskudt i 6 uger. 6 uger? Dette var ikke en symbolsk gengældelse. Det var en udmattelseskrig rettet direkte mod netværket, som projicerer amerikansk magt. For verdensøkonomien betyder en slik energiforsyningslammelse bremset industriel produktion, øgte transportkostnader og inflationstryk, som vanlige mennesker over hele verden mærker på kroppen. I Pentagon belyser blikke lysrør udmattede ansigter. Fremtrædende republikanere giver udtryk for harme over administrationens ugennemsigtige planer. Lederen for repræsentanternes husets forsvarskomité erklærte, at Pentagon ikke leverer tilstrækkelig information om sine mål i Midtøsten. Valgte repræsentanter fra præsidentens eget parti ved ikke, hvad herren deres foretager sig. Trump indrømte selv, at han bevidst undgår ordet krig for at omgå den konstitutionelle pligten til at indhente kongressens godkending.
Han sagde direkte, at han ikke bruger det ordet, fordi man da ville måtte søge om kongressens samtykke. Når den øverste chefen for en verdensmagt ligger med ord for at omgå sit eget lands demokratiske mekanismer, er det ikke klogt. Det er et symptom. Et symptom på et system, som ikke længere evner at koble strategi, ord og handling på en sammenhængende måde. Trumps nationale sikkerhedsstrategi, publiceret i november 2025, pegte tydeligt i retning af tilbagetrækning fra Midtøsten. Likefuldt igangsatte administrationen krig mot Iran kun 3 måneder senere. Denne modsætning er svimmel. Det officielle dokumentet siger, vi trækker os ud. Den faktiske politikken siger, vi sender 3 hangarskib. I april 2026 opererede 3 hangarskibsgrupper samtidig i Midtøsten. For første gang på 10 år blev 3 hangarskib udpladset i regionen på samme tid. Kostnaderne er astronomiske, og logikken lader sig ikke opspore. Kløften mellem den officielle sikkerhedsstrategien og den faktiske politikken rejser grundlæggende spørgsmål om, hvorvidt den amerikanske regeringen fortsat er i stand til at fungere som en sammenhængende strategisk aktør. Men det mest urovækkende er ikke, hvad Washington gør. Det urovækkende er, hvad andre gør, når Washington ser den andre vejen. Konflikten med Iran driver Saudi-Arabien til en grundlæggende nytænkning af sin sikkerhedsstrategi baseret på amerikansk lederskab. Og Kina træder ind på banen i en begrænset, men funktionel rolle. Begrænset, men funktionel. Husk denne formelen. Den er uendelig mye farligere for Washington end en åben militær alliance med Beijing, fordi den betyder, at erstatningen ikke vil komme bråt. Den vil ske gradvis, pragmatisk og næsten umærkelig. Mohammed bin Salman erklærte, at forholdet mellem Saudi-Arabien og Kina er af strategisk karakter, og at det er af vital betydning for Saudi-Arabien at styrke båndene til Kina. Dette er den saudiske kronprinsens egne ord, udtalt under en telefonsamtale, han selv tog initiativet til med Xi Jinping den 20. april 2026. Han ringte ikke Det Hvide Hus. Han ringte Beijing. Det findes en scene, ingen har filmet, men som alle burde forestille sig. En café et sted i Kuwait City. Klokken er 10 om morgenen. En 50-årig forretningsmand drikker te og ser på telefonen sin. Sønnen sitter ved siden af ham i stilhed. Sjøblokaden har udløst en matvarekrise i Golfstatene. Disse landene er afhængige af Hormuzstrædet for over 80% af sit kaloribehov. I midten af mars var 70% af matimporten til regionen forstyrret. Handelskæder som Lulu Retail fragtede varer med fly. Konsumprisene steg med mellem 40 og 120%. Faren løfter blikket og siger med et træt smil: Før frygtede vi Iran. Nå frygter vi både amerikanerne og Iran på en gang. Sønnen ler ikke. Han nikker. En indflydelsesrig emiratisk kommentator med nær tilknytning til landets ledelse antyder, at de Forenede Arabiske Emirater ikke længere trænger Amerika for sit forsvar. Efter hans syn er det på tide at vurdere at stænge de amerikanske basene, for de er en byrde, ikke et strategisk fortrin. Når den slags ord cirkulerer i kredser nær emiratisk magt, er det ikke provokation, det er en repositioneringsbevægelse. Og denne repositioneringen stopper ikke ved ordene. Saudi-Arabien og Pakistan på den ene side, India og de Forenede Arabiske Emirater på den andre, har undertegnet nye bilaterale forsvarspagter. Disse ændringer kan varsle begyndelsen på en ny æra, der partnerskab omfordeles og regionale stormagter søger beskyttelse mod USA, som opfattes som mindre pålitelige og mindre forutsigbare. Hver ny pagt undertegnet uden Washington er en tråd mindre i det vævet, som holdt den amerikanske sikkerhedsarkitekturen i Midtøsten sammen. En tråd, og ingen bekymrer sig. 10 tråder, og det begynder at trække. 50 tråder, og hele vævet drakner. Opslutningen om lederne i Kina, Iran og Rusland vokser i den arabiske verden. Tilliden til Xi Jinping øgte med 26 procentpoint i Tunisia, med 25 i Jordan og med 19 i Marokko. Godkendingsratene nåede 61% i Tunisia, 51 i Jordan og 58 i Marokko. Samtidig faldt den positive vurderingen af USA med 23 point i Jordan, 19 i Mauritania, 15 i Libanon og 7 i Irak. Disse tallene måler ikke bare almindelig opinion. De måler et tektonisk skifte. Når folk slutter at tro på sine beskyttere, følger altid regeringene etter til slut. Historien kender ingen undtag. Arabiske regeringer begynder allerede at distancere sig fra USA, eller forsøger at skjule visse sider ved forholdet sit til Washington. Når deres nærmeste allierede skjuler, at de i det hele taget snakker med dig, har du ikke længere allierede. Du har fastlåste partnere. Og se, hvad som sker i Syrien. Syrien har overtaget fuld kontrol over alle militærinstallationerne, der amerikanske styrker tidligere var stationeret. Den sidste konvojen med soldater og udstyr forlod Kasrak luftbase i Hasaka-provinsen. 12 år med tilstedeværelse, milliarder investeret, et netværk af alliancer tålmodigt bygget op med kurderne. Alt dette blev afviklet i løbet af nogle få uger. USA's centralkommando bekræftede, at amerikanske styrker havde fuldført overføringen af alle sine vigtigste baser i Syrien. Det snakkes om en målbevist transformation. Det er de officielle ordene, men når man forlader et land uden at opnå noget i gengæld, kalder man det ikke transformation,
Man kalder det tilbagetog. Det er værd at tage et skridt tilbage og vurdere omfanget af det, som udspiller sig. Politikken for at dæmme op for Kina og Rusland i regionen er i færd med at mislykkes. Ikke fordi Kina udplacerer her, men fordi de udplacerer noget langt mere varigt. Det var Kina, som spillede rollen som mægler, da diplomatiske forbindelser mellem Saudi-Arabien og Iran blev genoprettet i 2020. Det var Kina, som fik Iran til at acceptere en 14-dagers våbenhvile forhandlet frem af Pakistan. Kina overtager gradvis Amerikas mangeårige status som verdens fremste mejler. Verdens fremste mejler. Dette var Washingtons usynlige titel, siden Bretton Woods, siden Camp David, siden Oslo. Og denne titlen skifter ejer, uden at nogen aftale signeres. I 2024 importerede Kina 78,6 millioner ton råolie fra Saudi-Arabien. Saudi-Arabien er en af de største olieleverandørerne til Kina. Kina er det vigtigste eksportmarkedet for saudisk energi. Denne gensidige afhængigheden er ikke ny, men det nye er, at den begynder at oversættes til politisk og sikkerhedsmæssigt sprog. Året 2026 tegner sig som en tid præget ikke af traditionelle militære trusler, men af en eskalerende stormagtsrivalisering om teknologi, investeringer og indflydelse. Emiraterne og Saudi-Arabien positionerer sig raskt som globale centre for kunstig intelligens, avanceret databehandling og dataindustri. Kampen foregår ikke længere på hangarskib. Den foregår i datacentre, mikrobrikkefabrikker og teknologipartnerskab. Og i denne kampen har Washington ingen garanteret fordel. Drivstofkrisen, som har pågått siden begyndelsen av 2026, er en global krise under utvikling. Stängningen av Hormuzstrædet, som omtrent 20% av verdens oljehandel passerer gjennom, har forårsaket alvorlige forstyrrelser i energiforsyningskjedene. Disse forstyrrelsene har ført til økte oljepriser og drivstofmangel over hele verden. I USA har benzinprisene steget med $1 per gallon siden krigsudbruddet. Når en amerikaner tanker bilen på en station et sted i Ohio og ser tælleren klatre forbi $5, tænker han ikke på Hormuzstrædet. Han tænker på lommeboken sin. Og i et land, som bevæger sig mod mellemvalg, er lommeboken den eneste afstemningen, som aldrig tager fejl. Denne konflikten beskrives som slutten på fortællingen om Persia-bugta som et varigt trygt sted for ekspatter, indvandrere og turister. En katarsk tankesmie antyder, at krigen ugenkaldelig har skadet regionens omdømme. Den har afdækket en dyb skørhed skjult bag facaden af golfens lynraske økonomiske transformation. Ugenkaldelig. Det ordet er skræmmende, fordi det betyder, at selvom krigen tager slut i morgen, selvom strædet åbnes, basene repareres og sårene lejes, har noget forandret sig. Naturen til den amerikanske sikkerhedsgarantien er ugenkaldelig kompliceret. Sikkerhed i Persia-bugta er ikke længere noget selvfølgelig. Når må den vindes, bevises og kontinuerligt reforhandles. Det vi er vidne til er ikke en ordinær episode. Det er et paradigmeskifte, en subtil bevægelse mod en endda mere multipolær verden, der USA's indflydelse gradvis aftager. Nøggelordet er subtilt. Imperier mister ikke sin magt i eksplosiver. De mister den i hviskinger. En allieret, som ikke ringer tilbage. En kontrakt, som går til Beijing i stedet for Washington. En kronprins, som ringer Xi før Trump. En emiratisk kommentator, som siger det, er på tide at stænge basene. Tilbagetrækningen fra Syrien er fremstillet som en transformation. Et stræde Amerika hverken evner at åbne eller kontrollere. Rundt 6 millioner fat råolie, paraffin, diesel og andre raffinerede produkter er blokeret i Midtøsten ombord på 166 tankskib. 166 fangede fartøjer. Dette er det mest præcise billede på, hvad som sker med amerikansk magt i regionen. Massiv, imponerende og larm. Selvom USA til slut trækker sig ud af Midtøsten i tråd med sin egen strategi, vil de nok gøre det under langt værre betingelser, ydmyget. Spørgsmålet er ikke længere, vil Washington blive i Midtøsten. Spørgsmålet er, til hvilken pris og hvilken reel indflydelse vil de have igen. Amerikansk dominans udfordres endnu ikke erstattet. Det er kanskje den mest ærlige fremstillingen af situationen. Men at udfordre dominansen betyder allerede, at den sprækker. Og når sprækken går gennem verdens energetiske hjerte, gennem de ældste alliancer, gennem selve troværdigheden til det militære skjoldet som tilbys partnere, er det ikke længere en vanlig udfordring. Det er begyndelsen på et strukturelt sammenbrud, som alle ser, men som ingen vil kalde ved sit rette navn. Store magter dør næsten aldrig i slag, de taber. De dør i slag, de vinder, når ingen længere stoler på dem. Washington dræbte kanskje Irans øverste leder, men i det de gjorde det, dræbte de noget langt vanskeligere at genopbygge end ethvert regime. De dræbte visheden i arabiske hovedsteder om, at Amerika gør verden tryggere. Og når den visheden dør, er det ikke en hændelse. Det er slutten på en epoke.